Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Vi har jo tidligere været inde på, hvordan omverdenen har forholdt sig til, og hvilket syn de havde på Elisabeth og hendes kunst. I dag skal vi kigge på, hvad er det for et blik, der møder os i maleriet, og hvordan Elisabeth i det hele taget arbejder med retninger og blikke. Dagens spørgsmål er, hvad er det for et blik? Lad os kigge på det. Den kendte franske filosof Bergson har på et tidspunkt udtalt, øjet ser kun, hvad hjernen er klar til at begribe. Det er jo ikke sikkert, det er rigtigt, men vi er i hvert fald farvet af den kulturelle baggrundsstråling, vi kommer med hver især i forhold til det, vi ser. Og hvad ser vi så i maleriet? Vi ser et blik, som jeg umiddelbart vil sige er stærk og stolt, men det er jo min tolkning. Og i det hele taget, så kan man ligesom prøve at dele det lidt op på vores blik på hende, altså når vi kigger på maleriet, hendes blik på os, som er skabt af maleren, vores blik på maleren, har det også en indflydelse, og malerens blik på os, som betragter, som mulige kunder. Og så er man også nødt til at lige at kigge på, er der en differentiering i måden at se på et blik. Samtidens blik, altså da Elisabeth i sin tid malede det, så man på det her på en anden måde, end vi vil gøre nu. Det er i hvert fald helt oplagt, at man i en nutidslogik og en nutidskontekst vil måske kigge på et kønnet blik, og måske også et sociopolitisk blik, som er anderledes end datidens blik. Vi kigger på nogle af Elisabeths blikke, og hun varierer meget. Og Marstrand, som jo havde noget imod, at hun var en meget dominerende kvinde, og hvad laver en kvinde i et mandefag, havde blik for hendes øjne, som vi siger. Han anerkendte virkelig den fantastiske måde, hun kunne male øjne på. Det her er et lille udsnit af et andet maleri af Elisabeth. Det er en ung pige, der er ved at sende en due, den kan vi så ikke lige se her, en lille brevdue med en kærlighedserklæring til sin kommende mand. Altså virkelig lys og forhåbning i det blik. Det her blik er et lille udsnit af en af havfruerne, som Elisabeth har malet, og det er sådan lidt mere drømmende, men lægger alligevel mærke til den måde, hvor lyset reflekteres. Og det her, ja, hvad synes I? Hun arbejder med blikke på forskellige måder. Hun tager os med indenfor, når vi ligesom får lov til at liste ind i maleriet og iagttage det blik, som drueplukkersken har på de her vinduer. Hun maler også enkedronningen Caroline Amalie, og det er et andet form for blik, der møder os her. Det er som om, at personen her, der er skildret, har fokus på den person, der står ved siden af en normal centralt placeret person. Her kan vi også se hendes måde at kunne differentiere. Her har hun malet Ruth fra Smyrna, og når vi går tæt på, så er der sådan lidt drømmende, og måden at male på spiller jo fuldstændig ind i baggrunden. Hun er så også i stand til at male endnu mere naturalistiske øjne. Det her er jo nærmest fotografisk, det her område. Men der er jo en helt anden højtidelighed, en tættere på en naturalistisk tilgang, og det er et portræt af Carl Frederik Simoni, som var embedsmand og politiker. Så der havde man brug for et andet udtryk, eller der var ønsket et andet udtryk. Så det er hun jo også i stand til. Så arbejder hun meget bevidst med blikretninger. I det her værk, Husandagt, som hun gentager flere gange, fordi der er efterspørgsel på det, har vi jo forskellige blikretninger. Hun kigger ned i den hellige bog, han holder forbindelsen med oplæseren, og så
har vi en, der har noget mere himmelvendte øjne. I Elisabeths værk, en strandingsscene, som jo blev meget berømmet, har hun også muligheden for at arbejde lidt forskelligt med blikket. Moren her, man har jo helt klart en fornemmelse af en udmattelse, og nogen vil så sige, at hun er måske endda tæt på at slippe tilstedeværelsen her hos os. Det er jo også et spørgsmål om, hvordan vi ser værket, og om vi kan identificere os med det. At vi faktisk måske kan spejle os i det her værk. Og det er i hvert fald en interessant diskussion, når vi senere hen skal kigge på, hvem køber egentlig det her værk. Hvem vil måske identificere sig med det her meget stærke udtryk. Så på spørgsmålet om, hvad er det for et blik, der møder os, så er det jo meget afhængigt af, hvad det er for et blik, vi møder frem med. Hvad vi går og tænker på, og ellers har med i den kulturelle bagage. Så det her var jo blot en detalje, men der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.